God torsdag. Den er kvart over 10. Så det er i hvert fald en tidlig frokost. Men jeg laver lidt i min egen tid. Så jeg har en kort dag. Det er i morgen indtil klokken 9. Så er det frokost klokken 10-11 stykker. Så er det aftensmad klokken 1-2, og så går jeg i seng igen. Så bliver der mørkt klokken 3 eller sådan noget. Så det er en kort dag. Jeg har 6 timer og sådan noget. Som på lad os spise, der er det der friske, jeg har været i gang i nat. Spise hummus. Og der er den der distapølse på fryseren, vi laver bare den. I efter, ikke for sent, gerne også klokken 1-2 stykker og sådan noget. Fordi jeg bliver mere og mere træt, fordi mit liv er ikke særlig rart. Derfor bliver jeg nok også mere træt og sådan noget. Så der er frisk rugbrød fra i går. Så noget fornuftigt fik jeg altså købt med. Der er to bakker leverpostej på fryseren, så jeg fik købt sådan ekstra agurksalat. Og sådan to store bakker her. Så heroppe, to kæmpe bakker, så der er leverpostej hele tiden sætter. Og så spise det der pålæg her. Lad os spise det der brugbrød så. Så bare kalde videoen min frokost. Så vil jeg lukke op sit varme på. For som end der nærmest er varmt derude, det virker ikke koldt på nogen som helst måde, men det skifter fra lørdag bliver der altså vind. Jeg tror, at det er nærmest 10 grader ude for øjne, så. Så havde det varmt, og må tage den her igen, havde det faktisk varmt. Så må tage varme på igen. Jeg vil læse om et landet på Wikipedia nu, tror jeg. Om Emirates Airline, det er Dubais nationale, nej det er ikke så Dubai, det hedder ikke, der er ikke noget land, der hedder Dubai, det hedder Forenede Arabiske Emirater, det hedder UAE, United Arab Emirates. Dubai er sådan et fyrstedømme, sådan et emir, jeg ved ikke hvad det hedder, en sheik, sådan et ligesom region. Det er en by, der hedder Dubai. Hovedstaden hedder noget andet, Abu Dhabi, i UAE. Så lad os putte den anden over på den anden der. Lad os putte noget, bekendt også, hvor lang tid så skal jeg spise det. Jeg har altså været åbent flere uger med for at spise. Det kan godt være, at den er blevet for gammel, den ligger der lang tid. Den bliver sådan helt våd indeni. Vi skal se, hvornår kan holde sig til. 25.12. holder så lang tid. Den har været åben lang tid, så lad os få spist af den. Få den at spise, for den har været åben mange uger. Så. Så, det er derfor. Jeg putter ned sådan der, for den kan jo ligge der lige pludselig, så ligger der 14 dage. Så er mindst, at den er pakket godt ind. Der er så lang tid, sådan noget mad der. Så har jeg ikke specielt meget lyst til at spise den pikanto, så jeg bare skulle smide den ud. Og ligge der mange, men lad os nu bare spise den så.
Lad os putte varme på igen. Varme på igen og luk. Så man skal bare videre til morgen og næste uge. Jeg skal bare videre fremad i dagene. Så behøver det ikke at ske så meget. Jeg skal bare hygge mig. Eller forsøge. Altså hygger mig så ikke specielt. Så er altså ikke det super rart det her. Sidder alene i lejlighed så mange måneder og ugen rigtig har nogen penge og så. Men altså der har en ende, kan få en ende næste år. Om et år. Om et år, men der er så lang tid. Så jeg kan altså ikke bare sidde og vente et helt år, men så lave noget imens. Det er også det, det er også, mit liv går også med det her. Det er ikke bare, at tiden går, mit liv går også. Jeg er snart 60. Så mit liv er jo også gået med det her. Så 10 år er jo lang tid for alle mennesker. Det er jo lang tid, hvis man var 23 år gammel. Man skulle gå rundt på, man er 23 år gammel, til man er 33 uden at have nogen penge. Til noget som større, udover jeg har spildt penge til mad og... Og penge til lidt mad i Lille og Netto, men det er jo ikke at have penge, jo. Det er jo bare at have penge til at overleve. Ja, hvis man går 10 år, kun lige har penge til at overleve. Det er lang tid at gå rundt 10 år og gå op og afdrage på noget gæld. Kun lige have penge til billig mad og så. Hvordan på noget, hvis man nu har købt et hus. Hvis man nu har købt et hus, man har afdraget over 10 år. Og man har gået og spændt, der er så noget andet. Noget andet noget, hvis man har købt en husbåd og skulle afdrage 10 år 5.000 om måneden, så. Eller man købte en kæmpe stor gammel luksus campingvogn til 300.000-400.000, og man skulle afdrage 10 år. Man kan få sådan en stor luksus campingvogn, man bor, det er ligesom et lille hus, jo. Man kan få sådan vinter, der er både varme i og alt muligt. På sådan nogle store, lækre familie-campingvogn. Det er sådan en mini-treværelseslejlighed. Så det kan man sagtens bo i. Sådan en moderne campingvogn, som har sådan en fastlæggerplads med strøm.
Så man får altså meget, man kan få meget campingvogn bare for 100.000. Så det kan man godt. Sådan en campingvogn, 200.000 og så 20% udbetaling, 40.000 og så lån, 160.000 og så. Og så over 7 år eller sådan noget. Det bliver mange penge. Prøv at regne af. Bare sige, der er 40.000 i rente. Renterne er ikke så høje. De er så under 10%. Jeg vil bare sige, der er 40.000 renter. Så man låner 160.000. Og 40% er 200.000 tilbage. Over 7 år. Dividende med 7 år. Det er så 7 gange 12 måneder. Ja, det er 84 afdrag. Det er 200.000. Dividende med 84 afdrag. Og det er faktisk kun det er 2.500 om måneden. Og jeg betaler altså 6.000 om måneden nu. Så du kan også se 2.400 om måneden gange 84 afdrag. Det er 216.000 minus 160.000 kroner lån. Ja, det er så 41.000 i renter. Det går sådan nogenlunde der. Det kan også sige 2.500 måneder. 2.500 måneder gange 84 måneder. Det er 210.000 minus 160. Det er nok sådan omkring der. 50.000 rente. Så omkring 2.500 måneder. Mellem 24 og 2.500 måneder kunne man købe. Det er altså halvdelen af min husleje. Så man kan også godt bo ud sådan en. Så du kan også godt have sådan en etværelses lejlighed. Og så få lavet en lån til sådan en 200, spørgsmål ikke lige at koste 200.000, men altså få lavet lån til sådan en campingvogn. Nej, spørgsmål ikke at være 100.000, kunne være en campingvogn til 200.000, kunne være en campingvogn til 200.000, eller lidt over 100.000. 20% du kan sige. Det er så måske 100.000 over 7 år. Altså så kommer der plus renter, så måske 150.000 med renter. Så. Det kan vi lige regne for lige lidt her. Så er det bare 150.000 dividerer med 84, det er jo nærmest det er jo langt under 2.000 om måneden. Så har jeg et værelses lejlighed. Men altså, så står man også med en gæld 2.000 om måneden, 7 år. Også hvis man mister sin, så går ild i campingvogne og herværket på stjålet, så skal man stadig betale 2.000 om måneden i 7 år. Så man måske have sådan en fastlæggerplads, det er jo klart, altså nogle steder det er at have en bil. Skal have et kørekort under bilen, så sådan en bil, der er stand til at slæbe flygtning campingvogn også med køber og sådan. Så det kan man i stedet for have sådan en husleje til 7.000 måneder i sådan en almennyttig bolig og sådan. Ja, så kan man så bruge 3-4.000 måneder til at afdrage en campingvogn og en bil. Noget eller andet Ford Mondeo eller sådan en 7-sæders. Nej, Ford S-Max eller andet. Ford S-Max, Ford Galaxy, noget der kan trække sådan en campingvogn. Det kan også godt være sådan en Ford Mondeo diesel, men så kan vi godt købe sådan en Ford S-Max. Sådan en Ford S-Max diesel. Det laste mellem 800-900 kilo og trække 1800 kilo eller så.
Ja, så kan man også tage på campingkæde. Så. Hvad er det, nu skal jeg lige på toilettet, og så stopper vi snart.